Jeg går lige retning for sig. Hold kæft. Er han overhovedet i skole mere? Ja. Eller er han blevet hentet? Ja. Nej, tak så ind ved siden af. Nå. Kæft. Det er det, du kan sige til Thijs eller hvad? Du var sådan, Thijs. Yes. First confirmed. Ja. Niki. Du starter Hvorfor var du kærester med Thijs nu, ikke selv? Hvorfor? Jeg kunne lige tage sig ikke set. Jeg kan ikke finde det, hvor jeg var. Jeg ved det faktisk ikke. Så Har jeg været kæreste med Thijs? Ja, du har. Ja, du har din tors. Jeg går, der mener jeg 1,5 dag. Ja. Sygt god. Ja, totalt. I går mener jeg 1,5 dag. Ja, mand. Jeg må slet ikke. Jeg er slet ikke sammen med det. Nej. Jo, du har. Jo, du har. Jeg kan se en skøjle tilbage. Ja. Hold da kæft. Hold kæft. Hold din kæft, Killing. Du er sur. Killing? Du burde sluge min vending, men du er nej, det er faktisk rigtig sjovt. Hallo, Russe, vil du gerne have mit remix? Jeg kan se en her. I guess so. Ja. Har jeg et valg? Ja. Kan se en her. Ja. Oh, I see what you did there. Det der kunne jeg godt lytte til. Du må ikke så komme op til Mikkel. Den var det. Og den var det. Der fandt jeg det. I'm deaf. Jeg vil lige fortælle dig noget. Hvad? Er du klar? Jeg har en remix. Syg kælling. Ikke altid. Men sådan en syg kælling bedst. Man kan sige Egon Olsen. Egon. Du siger kun Egon. Du skal Olsen. Jamen det virker ikke, når du selv siger det. Ja. Du er fandme dumt, når du så kører. Sig Egon Olsen. Egon. Marley. Er det Bøjse eller hvad, mand? Bob Marley. Det skal ikke være Bob Marley. Det skal være Egon Olsen. Bob Marley. Det der, det er bare, det er en af Bob Marleys sange, som der er gået helt galt. Bob Marley! Det er I snakker med. Okay, så sig et navn for en drengs navn for klassen. Nej. Simon. Og det er jo den vej, jeg vil have. Det gider jeg bare slet ikke af. Det er jo fedt i plads. Fedt i en anden plads. Kan jeg ikke sige Egon Olsen? Hvad spiller du? Er det der, du spiller? Jeg spiller Er det der en hund? Min kat. Jeg har stjålet æblesnop. Hvorfor har du stjålet det? Fordi for hun kan putte op i Thijs. Har du stjålet mit æble? Nej. Hvorfor kan hun putte op i Thijs? Har du stjålet Thijs' æble? Nej. Hvorfor skulle jeg stjæle for Thijs? Fordi du elsker ham. Man skulle ikke stjæle for nogen, man elsker. Jo. Det er normalt. Du elsker ham, det er lige sagt det. Jeg har lige sagt det igen, men jeg elsker ikke Thijs. Thijs, noget for eller hvad? Han er klam. Ja, han skyder bosserne.